Puster det ikke, man suger det. Nej, man suger det ind i munden, inden man får pustet det direkte ned i halsen. Okay. Gør man ikke? Ja. Prøv at tage en smule hurtigt, så bare. Der er et, vi ikke væk, så er det. Så kinden så meget bagefter. Ja. Hvad siger du? Prøv at puste. Puster du ikke ind i munden? Du inhalerer ikke helt i starten, vel? Nej. Suger røg ind i munden, og så ind i munden. Det er begyndt på joints med. Det er jo anderledes med joints, der inhalerer man med det samme. Nej, det gør jeg da ikke. Det bliver for skævt, og bare... Ja, hvis man inhalerer det med det samme. Så det er derfor, jeg ikke er blevet så skæv i dag. Tror jeg. Det er sgu en hyggelig fedt. Damernes ven. Som de kalder. Det er rent nok. Jeg er ikke damernes ven. Det er Snoop Dogg-væs. Hvad? Det er et Snoop Dogg-væs. En Snoop W's. Snoop Dogg. Du skal fandme ikke kunne sige. Nej, det er din. Jeg kan ikke tykke videre i den. Lav et et til mig, så skal han gøre det. Ej, der var en pussemand. Nej, du skal ikke spille. Du rammer mig. Jeg ved, du gør det. Ej, det er ulækkert der. Ej, det var ikke. Jeg var god til at spille. Ja. Optager du mig? Skål. Skål. Det skal ikke på Facebook, tykke. Jo. Nej, ikke så min mor skal. Jeg linker det på din mors væg. Min mor sagde sådan til mig i dag, mor. Der er det igen. Det er kun sidste der. Ja. Det var ikke lort. Nej, min mor sagde sådan til mig i dag, at hun vidste godt, at jeg røg joints og sådan noget. Hvad siger du så? Eller hvad siger du så? Jeg benægtede det bare. Selvfølgelig benægt. Mændenes hovedregel, benægt. Jamen sådan, hun synes godt, det var sådan, hun sagde sådan, det er fint, at du rører joints, det skal bare ikke være sådan hver dag. Så sådan, jeg rører ikke joints. Bare benægt. Jeg benægter altid. Skal den der joint ikke videre til Morten eller hvad? Sgu ikke noget. Jamen, så fuck da dig. Så tag noget med den der video. Nej, det skal ikke noget lave. Thank you. Du kan stille komme. Så fyrer du rigtig med det over. På rigtig at lave røgring ude i siden for at spille smart. Det var som om, du ikke taber. Rigtig som at sætte i. Hvad siger du? Hvad siger kusse? Når jeg bliver kendt, ikke, så kan du sælge den her video for omkring 1 million. Ja, fordi så meget bliver du værd. Hvad? Så meget bliver du værd. Ja. 50 øre eller ikke andet, tror jeg. Du kan sætte en kinesisk firma, som bruger din reklame. Nej. For opvaskemiddel. For opvaskemiddel. Nej, du kan sælge den på til en af de store amerikanske sladderblade. Fordi jeg er så kendt i hele verden. Omverden. Hele verden kender mig. Og så fordi jeg har været sådan røget rigtig meget det her tidspunkt, og det ved verden ikke om mig. Og så sælger du den der video, og så får du 1 million kroner for den. Ja, okay. Det er sådan, det sker. Glæder jeg mig til. Har I hørt, hvordan jeg skal blive kendt? Ja. Den er lotto. Køber en masse damer. Starter du dit eget Hugh Jeg stiller op i sådan en firma, eller sådan en konkurrence, et eller andet med, at man selv skal skrive sange, ikke? Og så man skal lave sin egen sang, og så laver en sang, der er allerede kendt. Og så siger dommerne sådan, hvorfor har du skrevet den? Den findes jo allerede, så siger jeg, gør den det, fordi jeg er ledet i fortiden. Godt. Og det er derfor, jeg ikke kender sangen. Den er ikke. Jeg sad en dag, jeg var skæv, ikke? For sådan 2 år siden, jeg var skæv, ikke?
Og så skulle jeg hjem og spise hos min far, lige efter jeg rød, ikke? Så sad jeg og fortalte det her under middagen til min far. Han vidste ikke engang, jeg røg smøger. Så sad jeg og fortalte, hvordan jeg skulle blive kendt. Og jeg har haft den her plan i mange år. Ja, 2 år siden. Ja, Det er mange år, det kan jeg godt høre. det er sgu da mange år. Nu gider jeg ikke mere. Nu gider jeg ikke filme mere. Vil du sige noget til sidst? Tak for jer.